Nej. Jeg har lige spist en vandmelon. Mm-hmm. Og i morgen vil jeg gerne have en honningmelon med på madpakke, hvis det må jeg ja. Og jeg har lige mødt Henning i dag oppe ved. Og da jeg skulle op ad trappen, der mødte jeg Henning og gav ham en krammer, mor. Hej. Far og mor, jeg har ikke det. Hej! Nå, jeg tror, du snakker til nu. Far, kan du sige noget på videoen? Hej. Og velkommen. Og hvad, far, hvad er det, du plejer at sige, far, mere end hej og velkommen? Sådan er FCK. Er det ikke det, du plejer at sige? Der er ikke FCK i dag. Men er det ikke det, du plejer at sige? Nej, kun når der er FCK-kampen. Så er han rigtig fræk, far, bror. Mhm.